Vi skal have fundet et emne til Jacobo. Yeah. Og du får lov at starte, fordi du er i det blå ringhjørne. Dit emne, det er bondegårdsdyr. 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 Lad mig starte med at sige, at han er pisseklam. Bondegårdsdyr, prøv lige at kigge på ham. Jo, så er det klart, jeg ved, I kan forvente et bondegårdsdyr. Her har I eksemplet. Jo, så det er klart, jeg kan sgu rappe det. Han er en lille gris, og nu er det på tide, han bliver slagtet. Yeah, så er det klart, det gør gavn. Og hvad så tager bind, lad mig høre, I laver noget larm. Yeah, nu er det ham, afrikaneren. Helt ærligt, jo, jeg styrer de her fucking baner. Jo, det er klart, du ved, jeg så fucking hård. Og jeg har hørt, at jeg frisk skulle have en bondegård. Jo, så er det klart, jeg kan sige det. Chak, jo, I ved, jeg er fandme fra provinsen. Jo, så det er klart, I ved, jeg kan se det, ho. Jeg ved, han er typen, der køber en bondegård i KBH. Jo, men det giver ikke mening. Så ham der Fresco, han bliver sendt til stening. Jo, så det er klart, jeg gør ham bange. Fuck bondegårdsdyr, jeg er fra Afrika, så sult på min slang. Yeah, jo, og jeg har en vild dag. Fuck slangen, han kan tage mig, gorilla. Jo, så det er klart, du ved, jeg gør det sindssygt. Jo, fuck dig, bitch, køb noget i provinsby. Ja tak, til Jacobo. Fresco, vi er nået til din første runde, og du får et emne herovre fra emnegeneratoren. Dit emne, det er Satan. Jo. Er I klar derude, eller hvad? Okay. Jo, jo. Check the mind. Han snakker bondegård, propfyldt med ævl. Fresco er i ring, og jeg er kendt som en djævel. Jeg ved godt, at jeg er åndelig som fanden. Hvis jeg presser, får jeg fandme horn op i panden. Jo, jeg ved godt, jeg bliver den næst. Fresco er den bedst. 666. Jo, jeg ved godt, at det er mig, der har en start ud. Han har været med i Bondesøger Brud. Jeg er sgu træt af det der bøsrap. Var på bondegården, tog han stand i en høstak. Jo, og jeg vil gerne sige, jeg har røget så mange patter, man skulle tro, jeg var malkebi. Så fuck det hele, jeg vil stå. Nu skal jeg stå og rappe imod ham, Jacobo. Jo, men jeg ved godt, det er for nice. Fresco og Satan, velkommen til helvede. Surprise. Jeg ved godt, at det er for flot. Når Fresco rapper, bliver hele scenen hot. Jeg ved, at jeg skræmmer. Rimene, de rammer. Velkommen til helvede, min rim, de er flammer. Fresco! Jacobo, der er et emne på vej til dig fra vores emnegenerator. Skiferie. Yeah. Jo, lad mig snart så hård. Skiferie, lav noget larm, hvis der er nogen, der tager dig i år. Yeah, så det er klart, jeg rapper, jeg rapper. Se ham afrikan, du ved, at jeg har swagger. Jo, så det er klart, hvad sker der for underhår. Og stor sag, jeg havde noget med en bondegård. Jo, det er klart, jeg er stor på mig. En afrikaner i Bondesøger Brud. Ej, det tror jeg ikke. Jo, så er det klart, at jeg kan tjekke det. Jo, og det shit, skiferie er mit emne. Jo, så det er klart, jeg har en vild dag. Fuck skiferie, jeg er fra Afrika. Jeg vil gerne have bedre klima. Jo, og jeg ved, I forstår mig. For afrikaneren, I ved, jeg er så hårdere. Og ham der, han kan fucking bænke varm. Det eneste sted, der går flammer, det er hans fucking endetarm. Yeah, så han skal ikke rap om Satan. Helt ærlig kammerat, fuck ned til Japan. Yeah, så jeg kan rappe om min ferie. Helt ærlig, jo, Shark, han kan se den her serie. Jo, så det er klart, du kan ikke forblive impulsiv. Helt ærlig, kammerat, du kommer ikke på ski. Nej, helt ærlig, jo, jeg er ham, der prøver. Og fuck skiferie, for jeg har fucking store fødder. Yeah. Ja, tak til Jacobo. Fresco, der er et emne på vej til dig. Peter Pedal. Jo. Der er ingen, der kan lide dig. Hvad sker der for, han er vokset, ham der Peter? Ikke fordi, at jeg vil flabe. Jeg har ikke nogen grund til at sige, at han skulle være en abe. Men jeg ved, at han har en dame. Hun er også en abe, for hun kan lide min banan. Jo, fuck det hele. Jeg ved, jeg ser dig. Han kan ikke engang holde balancen på en vælte, Peter. Jeg ved godt, du har en stor næs. Han er så grim, han har været MTV's Pimp My Face. Fuck det hele, du fornedrer. Du på ski, homie, du kommer aldrig videre.
Jeg ved godt, at der er en grund til, at jeg kunne fange ham. Når han rapper, det mere kedeligt end langrand. Jeg ved godt, at jeg vil flow godt. Smadrer ham ned med mit største snowboard. Men jeg ved godt, jeg er lidt som et isbjerg. Plus din dame, hun er nede med min skistav. Men jeg ved godt, at det er mig, der vil tage den. Jeg vil være fucking swag end ham med hatten. Yo, så ingen her, de kan lide dig. Fuck pedaler, jeg skal snakke om Peter. Jeg ved nemlig godt, at det er mig, der er den bedste her. Fuck min cykel, velkommen til bagagebæret. Ja tak til Frisco. Nu skal I huske at gribe en mikrofon hver. Vi er nået til runde nummer 3. Runden, som kommer til at bølge frem og tilbage. 4 linjer til hver mand. 2 minutter. Frit emne. DJ Noise. Yo, check det her. Yo, check det her. Yo, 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 Frisco. Yo, det er klart, det er dig, jeg skider. Jeg er så ked af at sige det, men homie, du kommer ikke videre. Yo, så det er klart. I ved, jeg har der store sviner. Kammerat, det går ikke med de der fucking lortelinjer. Min pik, den er så lang. Man skulle tro, det var min navlestreng. Hvad så, Fight Night? Har I savnet mig? Yo, så fuck det hele job tilbage. Fight Night, fuck hvor er det fedt at være tilbage. Yo, det er klart, at jeg sender skam. Helt ærligt, er I glad for ham? Jeg ved ikke, om jeg kender ham. Yo, så det er klart, jeg gør min gavn. Er I glad for mig? Jeg har aldrig hørt dit navn. Hold nu kæft, jeg ved godt, at vi bliver rigtig glade. Da han blev født, så gav jordmoren ham en flad. Yo, hvorfor det? Jeg spurgte hans dame. Det er ærligt, man får tæsk for at være så grim. Yo, så det er klart, jeg dropper de her store ord. Hun gav mig en flad, og det var fucking jordmoren. Det var jordmoren, jeg har den her skisis. Det var jordmoren, det var hans mor, hun var nede med fetis. Frisco, han battler, jeg ved, jeg kan tage dig. Vi snakker Bonnegård, han er en ko, OK bagfra. Yo, jeg ved godt, det er fantastisk. Er der nogen derude, der synes, jeg er den bedste finalist? Yo, så det er klart, det tror jeg ikke. Ay yo, Shark, han er motherfucking stor på mig. Ay yo, så det er klart, du ved, jeg kan stå og høste ros. Du kommer ingen vej, kammerat, med de der tøsesko. Hvad sker der for Jacobo? Nok den grimmeste person. Er så kedelig at Fight Night blev til en stille zone. Yo, jeg ved godt, at jeg kan meget mere. Jeg snakkede på din dame, og jeg er den, der mest nære. Yeah, ej, det tror jeg ikke. For kammerat, yo, ja, du var ikke så stor på mig. Yo, og det er klart, det er det, jeg siger, det fucking kan. Og det, man siger om afrikaner, tro mig, det er sandt. Frisco vinder, det er der en årsag til. For jeg er den bedste, forstår du det? Tak til Frisco, tak til Jacobo. Så kan jeg fortælle, at videre med dommerstemmerne 3-0 er Frisco!